Jeg har slået op i Danmarks Fugle, Alene Sjøler, og her slår jeg op på side 305, og der står der følgende. Artens ret, der står der følgende om amerikansk tårnfalk. Artens ret til at nævnes i den danske liste over tilfældigt forekommende fugle hidrører fra, at en ung han er blevet skudt i efteråret 1901 ved Birkendegård ved Kalundborg og findes i Lensgreve Hofjægermeister C. Lærkes samling på Lærkenborg. Eksemplaret, der er afbildet på tavle bla bla bla, er udstoppet af apoteker Pirtzel og nævnes første gang i Dansk Jagttidende. Årgang 1901-1902, side 148. Fuglen angives her fejlagtigt at være en hund. Det bemærkes, at der blev skudt forbi til et andet eksemplar samme dag og sted. Maveindholdet angives at bestå hovedsageligt af græshopper. Det nævnes, at intet ved fuglen tyde på, at den havde været i fangenskab. I midlertid kan eksemplaret jo have haft en længere frihedsperiode her til at restituere sig. Eksemplaret er også omtalt af kunstmaler Henning Sjæl i Dansk Ornitologisk Forenings tidsskriften 1925, side 29. Arten er i øvrigt ikke truffet i Europa, står der her. Og her har vi fuglen. Det er denne her. Heroppe. Om den står der ung han. Juvenil efterår 1901, Birkendegård, Kalundborg. Og det er altså denne her bandit. Sådan der. Det er altså, hvad vi har på en amerikansk tårnfalk fra Danmark, fra Lensjøler.